Her efter första testen som har alltså vinner Holtrush fyrstan och ja örnomfärger av Årsens Europacup finns för att vänja någon Mattias Rettig. Mattias Ivana Heltstress 14. Hvad tænker du som træner? Jamen jeg er faktisk imponeret over, at vi faktisk skal holde tempoet hele kampen igennem. Vi har snakket meget om, at det ville blive en mentalt svær kamp, fordi vi ikke vidste, at de mødte. Da det så let ud 10-1, så var vi lidt bekymret for, okay, bliver det så bare plus 10 ved halvleg? Der fører vi med 18, det er vi glade for. Så kommer man ud til halvleg, man kommer lidt ned i tempo, der går. Vi har et kvarter, normalt har vi kun 10 minutter, så det der med, hvor mange tanker kan nå at komme igennem. Men altså, vi holder tempo hele vejen igennem. Måske score lidt for meget, men altså, det er jo små ting, ikke? Altså, Hvordan mener du scorer for meget? Jamen, de lavede kun 6 i første, så skal vi også gerne kunne ramme 6 i anden. Men altså, det er jo de der små ting, vi skulle begynde som træner at sige, sætte nogle målsætninger for holdet. Samme antal mål i første som anden halvleg, samme antal mål eller mere i scoret selv i anden halvleg end første halvleg. Så et af målene nåede vi. Hvad er du specielt tilfreds med i dag? Mental indsats. At vi er på, og altså, vi prøver også hele tiden at holde dem i gang. Vi skifter også meget ud for, at de kan være på hele tiden. Men at de formår at være så koncentreret. Og, altså hvis det var mig, jeg havde vel prøvet at fiske bolden hele tiden, for jeg ville ikke kunne lade være. Det har vi et minimalt antal af, så det skal de have stor ros for, og det har de også fået at vide. Er du overrasket over, hvor stor forskellen bliver? Ja, det er jeg. Altså, vi havde en idé om, at de ikke var, at vi kunne gå videre, men jeg havde ikke regnet, altså, jeg fanden regner med at vinde med 36 mål. Altså, det er jo helt vanvittigt. Sidste var her, der fik I 44 igen. Det er en stor kontrast. Ja, det er et kæmpe kontrast, og man kan sige, at i vores sidste 3 ligakampe har vi jo mødt noget forskellige modstand i forhold til, både i forhold til vores opstart med træningskampe, og også i forhold til vores 2 første ligakampe. Så vi har prøvet at bruge de her 3 kampe mod Stjøtland, Tjendel og S2F til, hvordan skal vi som hold udvikle os. Og det er jo det fede ved den her uge. Det har kun handlet om os, fordi vi kendte ikke modstanderen, så vi har kunnet træne og snakke om de ting, der var vigtige for os, og ikke i forhold til modstanderen. Hvad skal jeg så udvikle til i morgen? Ja, i morgen tager vi et par nye unge med, giver dem nogle minutter, giver dem oplevelse af at spille Europa, altså, vi skal bare igennem. Vi skal ikke have nogen skader. Vi var faktisk lidt bekymret for Christina efter 6-7 minutter, da hun blev hævet i armen og de får det røde kort. Så altså, det er også nogle små ting, man i hvert fald har som træner i baghovedet, at vi skal sørge for, at vores kroppe og vores spillere kommer godt igennem i morgen også. Her til sidst, når vi snakkede for eksempel med Maria målmanden efter den sidste kamp, og jeg kunne mærke, at det her, der har taget mest fokus i sæsonstarten. Hvordan er det så, når I så kommer til den her kamp, som I har forberedt derpå, og så bliver det, som det bliver? Jeg ved ikke, hvad du kan stå med spørgsmål, men jeg tænker måske lidt, også, vi kommer altid lidt næsten antiklimatisk. Jamen, det er lidt ærgerligt, når vi har samlet så mange mennesker, og altså, vi vil gerne gøre det godt, og vi vil gerne have en spændende kamp, for der også kommer folk i morgen, og altså, jeg ved sgu ikke, hvor mange der gider at komme i morgen efter det her. Men man kan sige, omvendt så har vi også nået et mål nu allerede. Vi vil gerne ud at rejse, og det får vi forhåbentlig lov til i næste runde. Så nu er det så, ja, nu skal vi selvfølgelig vinde i morgen, eller i hvert fald sørge for ikke at tabe med 36 mål, så vi går videre. Og så glæder vi os til at se, hvor vi skal hen næste gang. Vi håber på, at vi kan komme en god tur, som også skal bringe os sammen som hold. Det har også været en målsætning at gå videre. Få en tur, der også kan være en del af noget teambuilding i den fremtidige sæson. Held og lykke i morgen, og held og lykke videre i turneringen, tror jeg allerede at sige nu. Tak. Tak for det, Mathias.